Jeg har sovet godt. Og nu skal jeg til at ride min første klasse. En LB 2-stjernet på Happy. Her sidder mine yndlinger. Elsker giraffer. Og der er godt styr på lastbilen. Så skal jeg lige have mine støvler på. Så er jeg klar. Der er altid kilder i maven, når man skal ride den første tur. Hvordan er banen, forholdene, det hele. Men selvfølgelig er jeg rutineret, så det betyder jo også meget. Men det er godt at have kilder i maven, for kilder det gør, at du vil det her. Så jeg håber på gode ben. Wish me luck.